30% XP boost. Collect. Battle pass. Ja, okay. Jeg vil lige gå igennem det, måske lige se. Level 1. Level 1. Tier 1. Drenge og et piskin. Okay. Så bliver hun stille og roligt til en anden robot, eller hvad? Så får hun farver. I guess, det er måske fint. Og så lyset ændrer sig også. Fortbite, så fanden er det for noget? Nå, okay. Ja, okay, men det kunne måske... Jo, jeg ved ikke. Han får styles, eller hvad? Det, og det kan jeg ikke se. Rap. Ja. Trail. Og en... Bunker Days, var det det der? Nej, hvad er det for noget? Not that unlockable styles også. Kan man se dem? Det kan man ikke. Okay. Nå. V-Box. Noget musik. Orange Jam. Justice. Ja, okay. Nice. En emote. Okay, det kan jeg godt lide, den der. En glider. Ser bedst ud. Fylder nok rigtig meget. Jeg synes ikke, at den larmer så meget. Det er måske en god ting. Anime reactive. Nå, oh, wow. Nå, Bunker Days. Wait a minute. Er det bananen? Er det der, det der bananen? Er det ikke? Rider. Bunker Jonesy. Ja. De får dem med lang skæg. Vi får dem nogle challenges til ham. Ja. Spændende, spændende. En frisbee. Og en pickaxe. Slider mere. Det kan jeg godt lide, den der. Okay. Og noget utiltet. Okay, noget mere rap og et... Kælt, neon kæledyr. Okay. Og så er der sådan en her. Dejligt til hende. Den kan jeg godt lide. Og så får man til hende. Der får man også nogle backblinger og harvesting tool. Lyder fancy. Pickaxe, der lyser. Det lyder faktisk meget fed. Noget mere rap. Ja. En lille emote før nummer 95 den her gang. Wow. Okay, den kan jeg godt lide, den her. Okay, den, ja, den er faktisk meget fed. Og så en ny style til det der kæledyr. Og endnu et skin. Og der ser også backbling. Og en glider. Okay, men jeg kan godt lide, at der er sådan forskellige ting til dem alle sammen. Det er meget, meget fedt. Åh, oh, jeg er fan. Et eller andet trail, der kommer til at være rigtig irriterende, tror jeg. Ja, en eller anden glider. Okay, kan man se det her på, måske? Cycle model. Det er så fedt nok ud. Det kan jeg godt lide. Så er der hende her. Demi. Og hvad får man til hende? Pickaxe og backbling. New world. Er det okay? Ja. Så er der noget animeret rap. Ah, okay. Så er det sådan en style til ham der level 1 skinnet. Ja. Og så er der ham her. Vendetta. Og han får sikkert bare et ondt outfit på. Ja, okay. Jeg skal se dem igennem hurtigt måske. Okay, den blå er meget fed. Den grønne er også meget fed. Nå, jeg tænker, det jeg bedst kan lide umiddelbart, det er nok de der. Den der for eksempel. Og... Nok også hende. Ah, hende er ikke så stor fan af hende her, jeg ved det sgu ikke. Ja.
Battle Pass upgraded. Ja, så vi får noget XP boost, og vi får den her, og ham der, og nogle challenges til Battle Pass challenges. Tror jeg Fortbyte, hvad fanden er det for noget? Det er det, jeg undrer mig lidt over, den der stod. Okay, vi kigger på det hele, vi skal nok, jeg kan godt have klippet meget i det her. Vi tager lige, jeg har valgt på random, det derfor jeg har det mærkeligt skin på. Vi tager hende her på. Hun får lige den der på for nu af. Kan hun ikke bare stå normalt i lobbyen, helt ærligt? Nå, okay, ja. Item shoppen. Det er det samme. Men husk lige, koden kører alligevel. Copy challenges. Okay. Corrupted data, okay. Man får en med... Man får 10'eren før 1'eren eller hvad? Okay. Så det er bare at spille egentlig det her, man får dem her ting. Som giver noget til de der. Udover, jeg kan se den der Frozen Island. Det skal sikkert være ham der Sentinel eller lignende. Det kan være lige så det på så. Utopia, så får man et eller andet skin her igen, ja. Og Weekly Challenges, yes. Så hende her, der får man et egg. Og det er et harvest. What? Nej, hvad? Og det er et har... Okay, det er pickaxe simpelthen, det her. Hold da kæft, okay. Vi har fået 45 af de der fort bites. Okay, spændende. Får man en mode. Haha, jeg kan godt lide. Okay. Styles. Man får ikke noget pickaxe eller sådan noget. Det er også et fort bites, man får de der. Okay, spændende, spændende, spændende. Sentinel, der er kun ham der, der er kun den ene der, var det ikke? Der er et eller andet mærkeligt back... ...bling. Jeg ved ikke, om jeg er stor fan af. Okay, yes, spændende. Nej, det er det ikke, det er sådan en pickaxe. Style til den, det er style til den her. Ja, det er et harvesting tool. Okay, spændende, spændende, spændende. Hvor fanden var jeg henne? Jeg var herinde, herinde. Og så er det så et backbling, en eller anden gul kappe. Ja. Den her. Så får man backbling. Og styles og en pickaxe. Ja. Ham her, der får man en glider. Og et backbling, ja. Den her, der får man en harvesting tool og et backbling. Den kan jeg godt lide den der. Hvad med harvesting tool? Det virker også fint nok. Og den sidste, der får man lidt forskelligt også. Et backbling, en pickaxe. Ja, okay, spændende, spændende, spændende. Luftskib over tiltet. Neo tiltet, hvad ellers nyt? Ny blok. Retail er lavet om. Alt andet er det samme, ikke? Jeg tænker, vi er nødt til at skal ned. Ja, det er måske dumt den her. Vi skal lige retail først. Guide platform, så hvad fanden er det for noget? Nå. Og det er de der, okay, ja, okay, I see. Som sådan svæv, okay, spændende. Ja, okay, fedt. Jeg skal så på, at jeg rammer den her nu, gør jeg sikkert, gør jeg ikke, hvad skal det så? Okay, jeg kan godt komme ud af den igen, perfekt. Så jeg prøver lige den nye her, tænker jeg. Og jeg granater tilbage. Okay, det bliver slet ikke træls at høre på, at folk bare glider rundt. Det er jo bare, hvad fanden hedder de? Det er Volcano Vents bare all over igen. Og så er den lille her, okay. Double pump! Jamen altså, der kommer sådan ligesom en lille tegn med. Jeg skal nok bruge det her, prøve den nye her, tænker jeg. Okay, her var hurtigt. Jeg ved, hvor fanden er den? Er han oppe på taget? Der var han, okay. Hej. Okay, der skal man lige vente sig til den her. Det er som de spawner rigtig meget lige nu, men det er måske også fair nok, når det er helt nyt. Ouch. Ja. Og så var sådan et hologram af en burger, okay. Na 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 na. Jeg har klaret den, okay. Jeg kan bare ikke registrere. Jeg kan poppe ikke noget op, hedder det. Oh fuck. Åh, godt, han er ikke særlig god.
Okay, what? Ja, jeg kan godt mærke, at jeg er rusten. Hey. Mister mere og mere liv, men yes. Tænker jeg, måske hen og HP først. Tag den ene. Er der noget her? Nej. Der har været noget heroppe. Folk har bare taget det. Ouch. Han er lidt rusty. Ah, sådan en drum gun. Yes. Nej! Tak. Der er ingen mad. Cool. Don't underestimate a drum gun. Det kommer til at gå ind, det der. Tak. Må du lade være. Wow. Hvorfor? 30! Var det ikke i hovedet, det der? Hvad? Tager vi imod den over, drejen over ved fatal også, var det ikke? Jo. Bam bam bam. Der er også folk herovre, der fejrer dem. Det er fair nok. Det skal de lov til. Og der er tomaten, så det er ikke hologram. Ah, okay. Så vi tager her. Er jeg klaret nu? Nej, det hører jeg, hvor jeg starter. Hallo? Mate. Du fanger ud af det der. Folk de keder sig. Altså. Fuck challenge, det må man sgu ikke lade. Ha, kan du fandme lære det? Sorry. Sorry. Oh my god, den skader ingenting den her. Hvor er jeg her? Hvor er den? Jeg rammer ingenting. Jeg rammer ingenting. Jeg rammer ingenting, og den skader ingenting. Jeg tager en tag frem, og den er så dårlig den der. Sådan helt, ja okay, det er sådan en moderne hus. Med en helikopterlandingsplads, så lidt forskelligt. Og en jagt. Tag taggen, det skal du have lov til. Okay, to chucks, yes. Sådan. Oh my god. Jeg kan ikke bygge der. Okay. Hallo. Sådan. Så har jeg jo ved at sætte den, ikke? Jo. Joink. Jeg ved godt, du var herinde, mate. Bam bam. Hvad er den sidste han? Han er herovre. Den dør sgu da i stormen, hvis han ikke rykker sig. Han dør i stormen. Oh fuck. Hej. Nej fuck. Det var jeg ikke klar for. Hunting rifle. Kæmpe. Nå, det var et våben, det der. Okay. Der var en her, var det ikke? Og der var en i en bot.
Hun bare står og venter på, at der er en, der skal lande, har gået fra. Pirat camp der stadig, okay. Der er to pirat camps. Åh, hvor fik jeg ikke med? What? Det der med pick-up items, det er stadig ikke blevet fikset, kan jeg se. Det bugger der stadig. Var det den sidste? Det var den sidste, okay. Jeg hader den nye her. Jeg har mange ting med den. Og sådan har jeg gjort. Jeg skader den 20. Med 3 keys allerede. Han har sig guld der. I fighter bare. Det er helt fint med mig. Okay. Jeg tager lidt af den der, tror jeg. Nej. Han tog min kiste. Fuck ham. Han kiste. Jeg er i gang med noget med. Oh my god. Så lad det være med de der. Der er ikke nogen, der tager den der kiste. Er klar nu? Du har det. Peek-a-boo! Jeg har mange ting. Åh, jeg er dårlig. Som I er virkelig, virkelig dårlig. Men yes. Så er jeg klar den challenge der. Yes, perfekt. Kæft, jeg er en bot. Okay, oh my god, jeg er så dårlig til det her spil. Jeg kan godt lide det med, at man har to. Sådan. Nå, men den her gør. Næh. Hvor svær er jeg helt gav på den. Jeg synes bare, jeg læste det. Hvad var sgu noget? Kæft, jeg er klog. Okay, du er herovre. Okay, så kan jeg godt tage videre igen. Åh, der. What? Okay, what the fuck, sure. Se, jeg hedder ingenting. Jeg rammer bare et rigtig dårligt også, men altså. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg synes om den her. Det ved jeg godt nok ikke. Så skal jeg sniper kills. Der er en der. Lidt til stille, mate. Mange tak. Altså han gjorde hvad bedre om. Det er jo faktisk rigtig sødt. Det er... Reddit. Og en... Ja. For helvede. Det var sgu ikke lige det jeg tænkte mig. jeg ved ikke hvad jeg laver. Jeg er første en der døde af fall damage. Så jeg fik killet. Og på den der? Ja, det var mig. Åh, han er... jeg fik ham, han fik mig. Jeg er en der. Jeg ramte en. Jeg dræbte ham. Nice. Drum gun action, drum gun. Hvor er han? Han er noget. Han lå lige at ramme mig inden han... Og okay, ja. Der. 100. Nice. Jeg nåede ved med fall. 40 meter. Åh, oh, laser! FBI! Open up! Har du også en drum gun? Ja, jeg har ikke fået på den. Din her skridt! Jeg skudt på de andre. Ja. Han er lidt hvid. Og vi vil spise nu for. Og der var ikke så langt. Heldigvis for det der. Jeg går dig op. Jeg prøver at man kan fly op. Fuck. Nej! Der skader ingenting den her. Hvor er det satan uheldigt. Nå fuck.
Og fuck, der er også der. Oh my god. Den er super blæ! Ja. Han pickaxer mig. Jeg tror godt, du kunne nå det, faktisk. Lige have den her, også. Nej, tag ham med den sniperen, hvis det er det, der gør det. Det er det ikke. Jeg har fået den. Den har du også fået. Ja, det kan jeg se. Man burde altså, hvis der er en, der står og drikker en chok-chok, burde man få lidt, hvis man skal. Præcis. Jeg tænker det samme. Og så lidt OP. Du kan lige loot kælderen, hvis det er. Ah, nej, jeg skal redde dig. Nyt! Ui. Var det elimination? Ja. Man kan ikke bygge her. Det her, det må gøre det. Kødde! Kom her ind! Den her vej. Ind. Jeg sidder her. Jeg bygger bare, jeg udvider bare, du. Okay. Expand. Han er low. Som jeg rigtig low. Skidt også. Og så bliver han sniped af ham den anden. Hallo. Kurva. Noget medkit. Han er opstået. Hvad er det nice? Jeg forstod min mors lillefinger, da Liverpool scorede. Jeg gav hende en high five. Så ramte vi ikke rigtig godt. Okay, det er alligevel imponerende. What the fuck? Har du været oppe i vindtinglingen? Oh nej. Grunden til, at vi landede. Ja, præcis. Sådan der andre ramme. Ja. Ja, prøv lige at snipe ham der. Det er nice, hvis det sker. Han har sådan en rød jakke på. Han er ovenpå. What yes, that? Han har ramt 150. Nej, der er et hoverboard, der bare er i den strøm der. Bare kigger over den nord. Der var et rundt. Den flyver bare sådan selv rundt. Ved mig? Vi flyver lige ved siden af hinanden. Det er meget mærkeligt. Hvor? Jeg kan se jer. I see you. Hey, nok, fælde os. Skal vi gå på den? Ja, det er vi næsten nødt til, så kommer jeg bare til at stå væk til, og jeg kaster stinks op på dem. Der kom det der board igen. Nej! Min stinks røg i den der også. Jeg kaster stinks. Den nye shotgun er lort! Ja. Hende så også til gengæld også lort. Det er dig. Ja. Han er her. Let's go. Nice. 3, 2, 1. Død. Nice. En bass. Ja, lad en anden herovre. Jeg stinker ham. Han stikker af, okay. Jeg blev What? Hvor fanden er vi snipet fra? Ej, der kommer en syd fra ham, skal vi se. Og nu er det sit. Nu er fint på landsholdet. Han ligger bare højere og højere. Hvad er det, wow. Toxic player. Okay, det er en okay, nice glider, man får faktisk. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvad han er. Hvordan er han ikke død? Okay. Der er en her, lige sådan. Han mini til dig. Der er en lige herude. Tag en mini. Nej, vi skal lige have med først. Der er en her, skru hele. Så var du døde, kønne! Det var måske rent nok. Det er min. Den her, man kan... Et HP. Nice. Den kan jo afse den der. Yep, jeg... 20 damage, sheesh. Fuck. Jeg løb ned i min trap, gør den ikke? My god! Den var ikke bygget der, hvor jeg hoppede. Jeg hader dum guns, de bare dapper dig. Det er ikke dum beslutning, men det var sådan, fordi jeg fik et dårligt fly. Jeg fik en her. Nice. Jeg landede, og der var en vending machine med en blå tag-avis, så den tager jeg. Ja, der er nogen med mig nu. Jeg elsker, at de er blevet lidt wolf igen. Ja, de er så dårlige. Klar nu? Ja. Er han ude for... Jeg ved sgu ikke, jeg får ingenting mere. Hvor fanden er han henne? Nej, hvor er de? Jesus! What? Hvor fanden er han? Hvor er han fra? Men kisterne er mærkelige steder her, men det er meget fedt, at man ikke...
Pane. Det er noget pane for. Løser begge to. Altså, jeg håber du klarer det godt, Kyn. For jeg er ikke rigtig på vej. Hvor om der er lige pludselig bare kommer frem og siger kawaii. Kawaii? Kawaii. Her er en drone gun også. Han er død. Det kunne godt. Pæn laser. Det er en nok. Ja, jeg lige laser selv. Er der andet hold i nærheden? I døde dem her, men hold der et hold mere. Han kommer, en kommer lander her ved os. En død for. Han døde ham der. Der er en ovenover. Jeg bygger mig bare ind. Ja, hvad det? Åh, fuck. Det virkede ikke. Åh, jeg bliver også bare laser bag her. Oh my god. Hvorfor kravler du igen? Ja, jeg ved det da ikke. Okay. Okay, rammer jeg bare ind til min drone gun. Hvor du ramt ét skud af det der? Oh my god. Har du brug for hjælp? Jeg kan godt komme derovre eller andet. Ja, yeah, det giver han. Jeg kan bare høre ham. Jeg vil gerne have den her key. Der er ikke sådan... Han... ja, han prøvede at komme ind til en key, som ikke var der. Jeg dræbte den. Det var nok hans ven. Og en laser! Jeg skulle bare tilfældig skud, så nakker. Han løb ham der. Ham jeg havde laser. Ja. Okay, så er det også meget heldigt det der. Det er faktisk helt perfekt. Jeg skader ham 22. jeg hopper bare og skyder en gang med SMG, så rammer jeg. Den bruger SMG'en, så. Ja, der er en mere. Ja, han... Nice, den sidste lå. Så lå. Han er ikke ham der, han er ikke lå. Han er en del. Nej, han er fuld HP om det. Jeg ramte ham for 150. Han er lå, han død. Og så... Han er helt død, han død insta. Og, altså, han er engang klaret week 1 challenges. Nå. Der er en herovre omkring, tror jeg. Men hvad skete der så med Fundok? Han var jo kun i... nok en. Han var kun kommet i 1070 eller sådan noget, fordi han er ikke gået efter nogen challenges. Nej, men det er meget vildt, han alligevel er kommet dertil, ikke? Jo. Så, altså. Jo. Det er meget. Så det spiller så lige pludselig. Så, nu har jeg klaret u 1 challenges. og der var jo u 10. Og nej, han er overhovedet ikke gået efter det. Ja, så er nogle minis. Hvor er de henne? Så skulle jeg over efter dig, og så... Kan jeg ikke finde det. Jeg tror, det er minis her. Nej, det er jo et stort shield. Der er en her med mig. Der er to mand her. Okay, what? Kan du survive? Prøver. Nej, det kan jeg ikke. Så er to mand, der camper ind i en butik, så bare kigger. Åh, oh, du død! Åh! Ej, stil lille. Okay, skal ikke lande på det lille. Eller skal jeg lande på? Er det dig herinde? Ja, jeg fik en her. Der er en mere. Absolut sniped, mate. Men er du god? Yes, I'm Gucci. Der er en ovenpå. Han er ikke meget liv, han er død. Okay, det cleaner bare her. Ja, åbenbart. Der er en god gang i den lige pludselig. Der er en hunting rifle her. Vi gik meget næste her. Jesus Christ, mand. Man skal altså passe på, hvor man sætter ting. Fordi... Ja, det smadrer alt muligt. Det er mærkeligt. Det er også fedt lavet. Ja, men det er fedt, det er moderne, meget moderne hus. Ja. Med skakgulv og alt muligt. Mhm. Så fancy. Jeg ved godt, man bare kan gå om på vandet. Der er sgu ingenting. Kan man bygge ned i vandet? Nej. Jeg lader... For helvede, Nufi! Hvad lavede du? Jeg lavede muligvis et træ. Og så B-hoppede jeg ud over. Der blev hoppet, mand. Okay, han tager lidt forhold, lad mig se. Han... What? Ui, et headshot. Get right. Der kommer jeg simpelthen ikke langt nok. Det er selvfølgelig ærgerligt. Han er ikke meget skørt. Han er spændt ud. Han har ikke meget liv her med. Hvor er han inde? Han sidder mig. Han laser til gengæld, men han er død. Auti! Spøgelsesballist! Oh shit. Ja, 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 jeg kommer med dig. Baneskift!
Tag næste afkørsel til højre. Foretag en uvending. Oh shit. Foretag en uvending igen. Hey. Abo den. Rift me daddy. Nej, det kan jeg ikke, det er lort. Jeg falder. Kan du ramme den igen? Jamen jeg prøver at nej, jeg blev fyret ud. Nej, det er smadret lige. Okay, så sagde de der strøm, så ser man kan finde noget loot på vejen. Jeg tror man her. Hvad sagde du? Åh, de der. Ja, det er egentlig nok. Han er ikke med skjold, ham der. Nice. Jeez. Hvad gør jeg, når vi lige? Hvad? Åh, oh, Kasper, jeg kunne skyde, mens de er inde i den. Hey! Okay! Der kommer en bold også. Nej, vi skal den vej. Lad os komme af efter dem. Den vej, den vej. Den er lidt svært at dreje. Nu er det okay. Den er lidt svært at dreje. Den fungerer kun en vej. Jeg fungerer den fandme også. Ja, det må man sige, det er fandme OP. FBI! Det er ikke nok. What? Hvor kan man pæle? Kom run, ja. Åh, shit. Ja, det er også. Det kan gå ind der. Som i at jeg ikke når ind. Ja, heller ikke mig. Du er mit killmarker. Hvad man kunne lave emotes, mens man var i skydive mode. Vent, kan hans makker bare tage mig? Kønne? Ja. Jeg tror måske, jeg dræber mig selv her. Jeg tror, jeg lander på hans makker. Nok en. Jeg nakket to, tror jeg. Nej. Første en også. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Snakker vi ikke om. Hvad laver du nu, Fli? De er dårlige derinde. Okay, jeg kommer over. Yep. Hvordan fik dig før? Ja, det er min shotgun. Jeg har simpelthen brug for, at du vender den her. Hvorfor kan ikke skyde ham der? What? Du har ikke engang ham der som ikke? Nej, åbenbart ikke. Hej, hvad? Hej. What the fuck? Kan man lave den her? Det kan man ikke. Nå. Jeg håber, vi ikke har snipet nu, Fy. Nå, vores noobs er ellers klub, mand. Hvor har jeg pushet før? Kunne ramme, det kunne være lækkert. Fuck. Åh, det var det samme. Okay, det er det. Ja, de skiftede bare til. Ja, det var samme. Åh, de forvirrede mig. Ja, der er en lidt. What? What? Ej, hvad? How the fuck? Houseway. Okay, what the headshot er det mig? Hvordan fanden? Hvordan rammer han så godt? Ej, hvad? Det er et controller-spiller, det der. Det kan ikke være andet. Det der i. Hvor er det hjernen, det? Ja, dem tager du på. Jeg er ikke en stinker. Eller, ligesom Barcelona. Ej. Wow. Det synes du fandme var sådan. Det var for sjov. Det var sådan for sjov grin, du ved. Okay. Ah, det var ikke noget, jeg mente, så jeg var rolig. Jeg kender godt den, når man siger et man tænker sådan. Ej, det vil jeg ikke! Fuck! Prøvede du at impulse? Ej, ja. Johan, han prøvede at impulse alle andre ud over. Så prøvede jeg, da jeg havde smadret den, og impulse, sådan så jeg ikke tog damage. For helvede! Kønne, hvorfor? Hvordan nåede du? Jeg var så tæt på rammen, den der. Jeg kunne nå den. Jeg dør, når jeg ryger ned på træet. Nej, du gør ikke nu, Fy. Prøv at se, hvor tæt jeg var på at redde mig selv. Kønne, jeg havde ikke regnet med, at du ville ryge ud over. Det gik jo, jeg. Men det var en hate crime. Prøv at se, hvor tæt jeg var. Den sorte der, der skulle ud over. Prøv at se, hvor tæt jeg var på at redde mig selv. Der er en gejser lige der. Hvordan ramte jeg lige præcis ikke? Der er mandage deroppe, Nufi, på den der. Det bliver jeg da nok nødt til. Kønne, det er keder. Jeg kan lige Nufi, det er lige meget. Det gør ikke så meget for Nufi, han var allerede røget ud en gang. Ja, det er nok. Jeg har ikke ved skud den. Jeg ved, jeg to våben, jeg kan skyde i. Og vi skylder det, vi, mand. Report player Versinger. Griefing. Griefing, ja. Nej, hvordan er du ikke død? How are you not dead? Nufi. Why are you gay? Nu er han død. Why are you gay? Nej, han er ikke mere skjold. Han er ramt på 38.
Okay, han er 1 HP, hvis du skyder med den, det du har i hånden. Ja, det vil jeg godt. Hvor så du ved? I know. Hvad laver han? Kønne! Jeg er bare lige sådan... Rolig, jeg vil simpelthen kunne pickaxe ham jo. Men... Hvad laver han? Jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg tror... Hvad skal han komme herind og kigge der i den scope der er, altså? Jeg tror måske, han prøver at sætte en trap. Jamen, jeg tror godt... Jamen, med portet kommer ind nu. Der er 2 mand herinde. Eller hvad? Blev Gucci? Nå. Der er en mere, tror jeg. Er der en mere? Du er shotgun. Du er varm her. Fed. Folk herovre nordøst. Jo! Hey! Hvorfor larmer det så meget? What the lava? Hvorfor larmer det så meget? Hvorfor røg jeg af? Shit, mand. Yes! Okay, klar. Nok en mere. Der er en, der holder i bunden af mig her. Er han inde hos dig, eller hvor fanden er han? Nej, jeg ved ikke lige, hvor han er henne. Bøfter lige. Oh fuck. Hey, no. Ah, den anden her er også rift. Okay, han er... Nå, han vil bare have mig, ham her. Fuck ham! Var det ham, der fik det? Jeg suicide exploded. Nå. Du død, kvinder. Hvor fik I nu? Nej, jeg fik E ham der, okay. Der er ikke noget pisse! Nej, man! Det er sygt. Han skulle altid tage alt. Hvor mange var skudt fra ham? Måske. Hvorfor kan I ikke skyde? Okay, altså Nufi, hvad vil du have, Nufi? Andre ikke kan. Jeg vil også have en weekly challenge. Men du skal jo klare alle dine weekly challenge, for den kommer op. Nå, det skulle man jo ikke førhen. Da sidste jeg havde battle, skulle man ikke. Nå, okay, det, du havde heller ikke sidste sæson, eller sidste sæson igen, det er rigtigt. Jeg har heller ikke salt været single. Hvad sagde jeg, Nufi? Hvor fanden er du henne? Hver single går bare rundt og laver killing dance rundt om en. Wow. Jeg har 45 sekunder, du har okay. Du må da være død inde der. Det tænker jeg da også. Skal jeg dræbe til stink eller noget? Det er også det, jeg vil. Oh my god, det kan du ikke nå. Skal vi bygge op? Jo, hvad er her nu? Nej. Det var det, jeg sagde oppe. Nå, den er, hvorfor er den røget ned? Det ved jeg ikke, men der var det, jeg kunne se på kortet. Det er en laser. Lad os se om. Det er en nok. Hvad? Har du nok ham? Han er lige på... Han er lav. Han er lav. Han er død. Kom bare dig rundt. Ja, godt. Det er der nogle trap. Hovedet på et eller andet. Ja, det er hovedet på. What the fuck? Det er fedt ikke det her. What the fuck? Hvad er det her? Hvor er det eneste æske, hvor du er min? Oh my god. Åh, lav min dør der. Hvorfor er det her en ting? Åh! Hvad fanden sker der? De er pisse dårlige, dreng. De er pisse dårlige. Ja. Grenades, der kommer nu. Okay. Så skal der med. Okay, få. Fuck. Okay, få der med. Fuck. Jeg sidder lidt med dig her også. Oh my god. Oh my god. Lad det gik i min trap. Og en her. Containeren. Det er en nok. Gud dumt sted at begynde at drikke sløbs. Hvad med Big Shield, eller hvad fanden har han lavet? Jeg har en idé. Jeg har en app. Han skød mig ud, så han var altså, under. Ja, han er lige herovre. Bang! Oh shit, hvorfra? Op nordøst. Fint nok. Okay, kvinde, så builder. Going through materials like... Han er fuldst... Han er fuldstændig glad med, at jeg kom løbende. Han stikkede bare det rest der. Hvad fanden laver han? Okay. Han har ramt 100. Ja, jeg har også ramt ham. Han lagger helvede til. Han er død. Hvad fuck skete der? Kæft, han laggede. Det er en nok. Ja, en Han er her mig. Han er nødt til lige at bygge lidt. Jeg har ikke meget liv. Vent, flygter han? Han flygter. Okay, jeg... Er bananen, mand? Jeg har en drum gun. Det har jeg ikke opdaget. Jeg har ikke mere skjold, hun er død. Nice.
Der er ikke her en væg, hvad der foregår, dreng. En nok. Og du fik ham? Ja. Han er ikke andet lukket ham den anden. Nice. Yep. 3 tilbage. Ja, ja. Den jonker jeg lige. Det er helt jorden. Jeg skadede ham 14 køn. Ja, jeg har skadet ham heller ikke så meget. Han er ikke noget skjold. En ram 105. En nok. RPG OP. Han er en anden, han er low. Drum go gun. Get him, Nufi! Kæmpe yeet! Lo. Hvor mange kills har du ikke? Jeg har 10. Mange havde du? Jeg tror, du var flere. Jeg har 4. Kæmpe yeet! RPG OP.